Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og så har jeg nu fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her ved morgenbordet til Anne og Henrik Enqvist. Og lad mig bare starte med at sige ja, velkommen først til. Ja, godmorgen. Tak. Og grunden til, at jeg har inviteret jer i studiet, det er fordi legekæden er blevet væk. Altså, vi bor jo her med Diablo i Svendborg Storcenter. Der har vi jo altid kunne se legekæden. Den er blevet væk. Ja, der kommer til at ske noget nyt. Vi har jo valgt at og ændre navn til Kids Cool Shop, hvor vi er en ny kæde, som er startet op, sammen med en stor online-spiller, som hedder Cool Shop, og hvor vi sådan har fundet ud af et samarbejde, hvor vi laver noget nyt koncept. Og historien er jo, at det ikke er sådan et af I nye i branchen, fordi det er jo tredje generation, der sælger legetøj her på Sydfyn, ikke? Ja, det var jo min farmor, der startede en legetøjsbutik nede på hjørnet af Gadesgade. Som min far overtog, og har nok længe haft et ønske om, at der var en af hans tre børn, der skulle føre det videre, men vi skulle lige et par gange rundt om noget andet, inden vi kom i gang. Og så købte mig min mand Henrik legekæden herovre i Kykkelig Storcenter, som vi er rigtig glade for, og synes, det er super spændende, at vi nu springer ud i noget nyt. For historien er jo, at verden har jo forandret sig rigtig meget, siden der blev startet legetøjsforretning på Gerritsgade. Internettet er kommet, der er så mange nye ting. Jeg har været på besøg her nogle gange, og jeg bliver sådan, gud, hvor er det vildt at være i en legetøjsbutik i dag. Det er så fantastisk legetøj. Men det betyder jo også, at forretningsmodellen og rigtig mange af de ting, der ligesom er i baglokalet, det har vel også forandret sig, ikke? Jamen, der sker jo meget med alt det detailhandel i øjeblikket, og det meget andet godt kan lide ved at have en butik, det er jo at have en kontakt med vores kunder, være nærværende med kunderne, lytte til vores kunder, og hele tiden følge med tiderne. Fordi meget andet vil vi også gerne være legetøjshandel om 10 år, og så bliver vi bare nødt til at følge med tiden. Og det var her, vi så, at det var her, vi skulle finde på noget nyt, for ikke at måske at stå fast i noget, som vi ikke synes udvikle sig. Og det er jo det, man synes, jeg hører mange steder, altså når det bliver for stort, så kommer man for langt væk fra kunderne. Og selvom vi jo alle sammen er danskere, så er der jo regionale forskelle, ikke? Jo, det er det. Svendborg er en lille storby, hvor vi heldigvis kender alle vores, eller vi kender rigtig mange af vores kunder. Og de ved, hvem vi er, og der er jo en tryghed ved at handle ved hinanden, når man er der. Og vi er jo stadigvæk, eller vi har den der fordel, det er, at det er meget andet, der ejer butikken. Vi kan sætte præget på vores butik. Og det er jo det, der bliver set i lidt af de større, endnu større byer end Svendborg. Det er, at det der, de store kæder, de, der mister lidt det der kontakten mellem kunderne og dem, der er i butikken. Ja, for det er vel også noget med en lokal følelse, altså det der med at kunne hjælpe kunderne. Altså både når de kommer og ved præcis, hvad de vil have, men ved nok endnu mere, når de ikke aner, hvad de skal købe, ikke? Jamen, vi går jo rigtig meget, og vi har vejledet vores kunder. Og vi lytter til vores kunder, og altså de ved, at hvis de står der, så mormor ikke ved, hvad det er, der står på ønskelisten, så kan de altid få hjælp hos os. Altså, jeg tror, det er en af vores store forser, det er, at vi vægter kundeservice rigtig højt. Og det er jo det der med at forstå kunden, at jeg var ude før, jeg skulle købe sådan nogle, hedder det Wheelers. De findes i alle mulige modeller, så er der den ene type og den anden type, og det skal være med plus plus. Og det er jo der, hvor man er jo helt lost, hvis man ikke har nogen til at hjælpe. Og det er jo det, I kan med det nye koncept, Kids Cool Shop. Kom helt tæt på kunderne, ikke? Jo, altså, jamen, vi er jo passioneret, og derfor så følger vi jo hele tiden med i, hvad sker der. Og derfor så synes vi jo selv, at vi er et lille skridt foran, og det vil prøve hele tiden at være skridtet foran. En af de ting, som jeg synes er sjovt, det er jo, altså, alting bliver jo hverdag. Alting bliver jo, altså, et arbejde, man skal op på, og tingene skal klares, og regningerne skal betales. Men Henrik, du har været i studiet nogle gange med, når I har nyt legetøj, og jeg kan jo se, altså, udover du har det som job, du er jo et lille legebarn. Jamen, det tror jeg, det er nødvendigt. Ja, men ja, jeg elsker jo det her, ja. Og det er sjovt. Og følge med, at det er sjovt at snakke med piger og drengene omkring det her legetøj, fordi de ved jo sindssygt meget om det her, og det er bare sjovt at have den dialog med børnene omkring legetøj. Hvad der er nyt, og hvad der er spændende, og om det er det rigtige farver og alt sådan noget. Altså, det er jo bare... Men altså, legetøjsbranchen er også meget dynamisk. Altså, der sker hele tiden noget nyt. Det gør det jo også interessant, at det ikke er det samme, man sælger hele tiden. Der er hele tiden nye... Ja...
Trends. Og jeg ved, I skal snart på messe i Tyskland, og det skal vi tale om lidt mere. Men en af de ting, man jo kan mærke, det er passionen bag. Og jeg bilder mig jo ind, at det kan mærke, om det er en restaurant eller en radiostation, så kan man jo mærke, hvis folk godt kan lide at lave det, de gør. Og det kan man jo mærke på jer. Men der sker også en masse nye ting i forbindelse med Kids Cool Shop blandt andet. Så får I et nyt medlem af personalet, som kommer, som hedder... Hvad er det, han hedder? Han hedder Mr. K. Mr. K. Ham skal vi høre lidt mere om lige om lidt. Men først til Mr. Ed Sheeran, der er ude med nyt materiale. Nu er klokken blevet 8:15. Her er Shape of You. Godmorgen og velkommen til en ny dag. The club isn't the best place to find the lovers. I'm in love with your body. Sydfyns bedste morgenmusik, det var det nye fra Ed Sheeran. Her var Shape of You. Klokken blev 8:18. Der går jeg rundt og tror, jeg har verdens bedste job. Eller jeg har et af verdens bedste job. Jeg møder søde mennesker hver dag. Alt sted, hvor der er højt humør. Men det kan jo en dårlig måle sig med jeres job. Jeg besøger her i studiet af Anne og Henrik Engqvist. Lejligheden er blevet væk. Nu er det Kids Cool Shop. Og som jeg nævnte før, man kan jo mærke, når man kommer ned i forretningen, at I nyder kommunikationen med ungerne, I nyder at hjælpe forældrene. Og så ved jeg, Henrik, du er syg med legetøj selv, ikke? Jo. Og en af de ting, der kommer til at ske, er, at I får, skulle jeg til at sige, en ny medarbejder, der kommer et kontor, altså en udstilling i udstillingen i forretningen fremover, ikke? Ja, vi har ansat Mr. K, som er legetøjsekspert. Han tester legetøj altid. Ja. Pakker det nyeste legetøj op, ser, hvad der er i pakkerne, prøver det, bygger Lego, hele tiden ser, hvad der sker med legetøj, og det er hans nye job, og han kommer til at have et kontor i vores butik, og så er det så, at på YouTube-kanalen, der hedder Mr. K, der kan man så følge ham, og så se alle de her stykker, eller legetøj, han pakker ud, og han laver nogle skøre ting, og lidt af hvert. Noget, der er rigtig sjovt. Ja, det sjove er jo så, at alt det her nye legetøj, der kan altså ungerne komme over i forretningen, kan børnene jo sidde, altså hvor de ligger på bordet og sidde og få lov at lege med det. Ja. Og så ved jeg også, at der kommer til at være nogle af børnene med, når I laver de her YouTube-videoer, eller når Mr. K laver YouTube-videoerne. Ja. Ja. Og det vil sige, så får man også børnenes umiddelbare respons på, jamen er det sjovt, det her legetøj? Ja, præcis. Det er jo også derfor, vi har taget ham ind. Altså det er jo bare for at få børnenes lige præcis umiddelbare reaktion på legetøj, så de får sådan, så de tester legetøj sammen med Mr. K og giver dem... Coolies, ja. og det er vel også en del af historien om, at I er blevet til Kids Cool Shop, at kommunikationen bare er et andet sted, end den var for bare 5 år siden i dag, ikke? Jo, det har ændret sig meget fra TV, som har været meget stærkt, til at det bliver online-delene. Der er måden at kommunikere. Med hensyn til at markedsføre sig og sådan noget der. Så det vil sige, hvor jeg kan huske, vi skulle vente til, jamen, der kom et om foråret, og så et der i oktober-november, legetøjskatalogerne, så er det virkelig sådan en løbende proces, hvor man ikke kun venter på kataloget, men man sådan hele tiden holder øje med, hvad sker der, hvad er der af nye trends, og det ser man så. Altså, de holder jo hele tiden øje med, hvad der sker. Ja. Kan det ikke være svært at følge med, så? Jo, men det er jo det, der er vores job. Jamen, det er også det, der gør det sjovt, altså, men nogle gange så vil jeg da sige, altså helt ærligt, børnene kommer også lidt i forkøbet. Ja. Det er nogle gange, man står lige og skal finde grimasse, der kan passe. Nå ja, den havde jeg hørt om. De ved bare så mange ting, børn, altså, og det ryktes lynhurtigt, altså... Men I har jo alligevel så skulle jeg sige en fordel, og det er jo, at I får lov til at se tingene for alle andre. Og jeg ved, at I her meget snart skal på sådan en stor messe i Tyskland, hvor I får mulighed for sådan at se og prøve at røre ved noget af det nye legetøj før nogen andre. Det skal vi tale lidt mere om lidt. Og så også jo altså, hvad det kommer til at betyde, at det nu hedder Kids Cool Shop. Det er lige om lidt. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Anne og Henrik Engqvist fra Kids Cool Shop. Det, som tidligere hed Lejligheden, det her i Svendborg Storcenter. Og jeg tror, alle har været forbi jer på et eller andet tidspunkt, men der er jo altså sket en del blandt andet. Er der kommet en ny medarbejder, han hedder Mr. K, og han har fået sit eget lille kontor, som vi snakkede om før. Men pointen er jo altså også, at man fremover både på YouTube og på jeres Facebook-side osv., kan følge Mr. K, der kommer til at teste legetøj, og derfor hedder altså være sådan helt op på trendsene. Hvad er det, jeres Facebook-side hedder, ikke? Kids Cool Shop Svendborg, hvis man går ind. Og den er jo lidt vigtig, fordi det er jo der, man blandt andet kan læse om den her vilde åbningsfest, I holder i weekenden. Jeg skal lige, man kan også hente et katalog over ved jer, men sådan helt kort, en PlayStation til hvad var det? En krone. Og det er en PlayStation 4, ikke? Det er det. Ja, ja. Og hvad sådan highlights eller nogle andre er det vilde ting? Jamen, vi har masser af gode tilbud, blandt andet fastelavnsdragter til 100 kroner. Masser af ting til 200 kroner, 100 kroner, 50 kroner. Vi har
køb tre slice, få den billigste gratis. Og på lørdag, der går vi helt amok, og der er der i hele butikken, der er der køb tre ting og betale for to. Ej, hvor vildt. Ja. Og også er det noget af det rigtig dyre? Det er hele butikken, når vi siger hele butikken. Ej, hvor vildt. Producer Peter er Lego-freak, jeg kan godt huske det. Jamen, jeg kender udmærket, Peter. Og en af de ting, det jo også handler om, det er jo at have fingrene på pulsen og vide, hvad det er, børnene vil have. Ikke bare nu her, men også lige om lidt. Ja. Og jeg ved, lige om lidt, så skal I jo til Tyskland på messe. Ja. 5 dage, og man tænker, så er der både tid til at hygge og det hele. Nej, det er 5 dages hårdt arbejde, og I når kun lige at berøre overfladen, ikke? Jo. Det er kæmpestort. Det er kæmpestort. Det er Europas største legetøjsmesse, hvor vi skal ned og se alle nyhederne, hvad der sker, og vi får lov til at røre ved alle nyhederne, og det er jo super fedt. Du har godt nok det rigtige job. Og vi skal se, jamen vi kommer til at se alt, hvad der sker i hele 2017, skal vi ned og se, og det er jo super sjovt. I det nye her med Kids School Shop, der får vi jo lov til at have indflydelse på, og hvad der skal købes ind til vores kæde her, og det synes vi jo også er spændende at få lov til at have indflydelse på det, i kraft af, at vi har den tætte kontakt med børnene, og så derfor, så synes vi jo, at det bedste til at købe ind. Og som vi taler om lige før, det er jo det handler om, I skiftet fra legekæden er nu en del af Kids Cool Shop, og det er jo lige præcis det her med at kunne lytte til kunderne, have den nære dialog og forstå, at det er jo nødt til at foregå på kundernes præmisse. Selvfølgelig. Mm. Vi glæder os rigtig meget til åbningsfesten torsdag, fredag, lørdag, søndag. Sindssygt tilbud. Sindssygt. Det bliver vildt. Ja, det gør det. Lørdag, jeg synes, det er helt vildt. Køb 3 og betal for 2. Jeg kan se, at vi ser dig på lørdag. Ja. Det er godt lurt. Held og lykke med alt det nye, og så have en rigtig god åbningsfest. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.